Samlet det her anlæg, og vi starter med strømvejen, som går fra P2 i plus. Så går vi op til regulatoren og går i input i plus. Så går vi fra regulatoren i minus op til en skriver i plus. Og vi går fra en skriver i minus ned til P2 igen, og så er den første kreds slut. Nummer 2 kreds, den starter i 3.1 plus og går op til output i regulatoren i plus, og fra regulatoren i minus over til en printer i plus, fra en printer i minus til 3.1, 3.2, og så er kredsen sluttet. Den sidste kreds er 3.1, som går til strømgenerator i plus og fra strømgenerator i minus til 3.1. Så er kredsen sluttet.